down some smoke. Yeah, no problem. Flashbang. Could be, no? Free med. Yeah, okay, okay. Take B. Fire in the hole! Oh, hey, last one. Okay, never mind, top another boost. Another boost. I'm throwing a grenade. Bomb has been throwing flashbang. Ah, yeah. I'm lightning. Nice. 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 Also, in welchen Vers? Oh god. Ah ja, still mal. In der Map. Nice enough. Ja, Johnster, ja. Still in the room. Oj, han er... Jamen, han sidder i hjørnet der ved drøjtet. Jeg kan jo prøve, hvad der sker. Han er abstinent sammen der, han sidder pre-fight. Jeg holder langt. Det er vejderen. Ja, tak, Lasse. Det var en af sidste. Er der våben til mig eller hvad? Nej, jeg vidste ikke, vi havde dræbt ham. Nej. Terrorists win. Så sikker. Jeg kan flash over garage, hvis du er det. Jeg kommer der. Ej, det er hot. Hot. Both face out. Splash blank. Du ramte ham. Ja, der fik ham til. Åh, hvad fanden. Det er slet ikke safe. Jeg havde været din mus, eller din mate, at du ramte ham. Jeg har aldrig rigtig forstået folk, de planter i midten. Ja, det er fucking dumt, eller? Ja, jeg ved ikke, om det er sådan noget. Incendiary! LVB, what's that? Left bot. Left for short. Slot. Fire not movement. One shot. Bomb down, monster. Bomb. Now we're fucked here, jump here. Heaven, heaven. Holding short. where are you going? Short, I hold one shot. Like, I killed the guy hidden, what are you doing? What's up, bro? Just a bit late, too banal. Sorry about the flash me, I just got the... In vent. In bridge, in vent. Smoke up, bro. Jeg henter bombe. Nice, vent ud. Jeg henter bombe.